Det er kun de fire af dem, der er startet. Som en af de få traktører, så har der plads over på øverste. Egentlig vores limit-system, og derfor godt er egentlig kun være fire motorer, der trækker væk, og den sidste er ved, at den kravler i 35 km til kommunikeret. Vi har på deres lidt vægtmæssigt, så det er rart nok lige at have et ekstra. Så der sidder fem på, men det er kun de fire af dem, der er startet, der trækker væk. Men der er stadigvæk gange med 1700 hestekraft, og måske gange med 4, så er der sådan noget rigeligt for at få det til at bløje væk. Chaufføren ved, hvad han har med at gøre, og så er der bare hestekræfter i rå mængder, kan jeg hilse.